Klassifikation af oxoforbindelser. Vi vil gerne undersøge, hvordan vi kan påvise forskellige oxoforbindelser gennem organisk-kemiske teste. Den første test, vi vil komme til at bruge, det er 2,4 dinitrofenylhydrazin, som vi kommer til at kalde 2,4 DNP. Reaktionen laves ved at tilsætte lidt af en oxoforbindelse til en vandig opløsning af 2,4 DNP, og det her det er en kondensationsreaktion ved en positiv test, da der dannes et lille organisk produkt af to forskellige organiske molekyler. Her tager vi de to hydrogener fra den her amingruppe plus det dobbeltbundede oxygen fra oxoforbindelsen og danner vand. Desuden vil det andet produkt være hydrazon, som er det her O, der sad her. Det er så blevet spaltet fra, og så har det bundet sig på det nitrogen, hvor de tidligere to hydrogener sad. Og det kaldes hydrazon, og man vil kunne i en positiv test ved navngivning se, at hydrazin går til hydrazon. Og den her 2,4 DNP kan teste for ketoner og aldehyder, og man kan se lidt ud fra farven på bundfaldet, den laver. I aliphatisk mættede oxoforbindelser vil lave gule bundfald, og ved umættede aromatiske oxoforbindelser vil der være et orange-rødt bundfald. Vores anden test af tolerancereagensen er lavet ved at tage sølv-1-ioner med noget hydroxid og danne sølv-1-oxid. Det her sølv-1-oxid, det blander vi så med noget ammoniakvand for at danne et kompleks, som hedder diamin sølv-1. Det her kompleks gør, at sølv-1-ionerne har mulighed for at kunne reagere og reducere vores oxoforbindelse. Og aldehyder, de kan altså oxideres til en carboxylsyre med et passende oxidationsmiddel, hvorimod ketoner ikke kan. Der skal kulstofskelettet simpelthen ødelægges, før det er muligt. Og når et aldehyd oxideres, vil det danne en carboxylsyre, men da det er en basisk opløsning, altså ud fra de her hydroxid, så vil det danne det korresponderende basepar, som vil være et carboxylat, og carboxylat har det egenskab, at det deler en negativ binding mellem de to oxygener for at gøre ionet stærkere. Et kendetegn på en positiv test vil være de her sølvspejl, generelt bare noget bundfald, og det er ikke en perfekt metode, da der findes falske negative test i for eksempel at i en basisk opløsning kan keton omdannes til et aldehyd, så den kan testes positivt med keton, og at aldehyder, som er tungtopløselige i vand, ikke kan reagere. Yes, og desuden er det kvalitativ test. Den sidste er fælingsvæske, og der har vi den laves med en blanding af fæling 1 og fæling 2, og det danner et kompleks COR2-tratrat, og det her kompleks er vigtigt igen for at have de her COR2-ioner i opløsning, så de kan reagere og reducere vores oxoforbindelse. Og vi kalder det for COR2-ioner, når vi skriver det op. Og den tester for ikke-aromatiske aldehyder, da det er, og ved en positiv test kan man se, at COR2-ionerne bliver reduceret til aldehydet, og det vil blive reduceret til COR1. COR1-oxid på fast form, og det har nogle forskellige, det vil kunne ses på forskellige måder. For eksempel kan det blive en grøn farve, eller give noget orange, noget rødt bundfald, vil være mest typisk, og eventuelt kan man få et kobberspejl, og det er igen en kvalitativ test. Her har vi en apparatur- og kemikalieliste. Jeg kan lige trykke pause for at se den. Så det første stof, vi vil teste for, det er glukose, og der har vi taget et mikroreagensglas med, hvor vi har hældt noget 2,4 DNP i, og tilsat noget glukose. Vi kan se, at det her det er en negativ test, og det skyldes i, at der findes to strukturformer for glukose, en cyklisk og en plan. Den cykliske, den har ingen aldehyder, og den plane, den har en aldehyd. Dog i en vandig tilstand ved stuetemperatur vil det være omkring 99%, der er cyklisk glukose, cyklisk form. Så det betyder, at der ikke er nok til, at den kan reagere og lave en positiv test. Så det her, det er faktisk en negativ test, så den går lidt imod det der teori, hvor man egentlig siger, hey, der er aldehyd her, den burde faktisk kunne reagere, men det gør den ikke. Dog er det en ligevægt, de her glukose, og med
ved et vandbad, så kan man få dannet nok ved ligevægten, så der kan du få dannet nok åben struktur til at reagere. Og der kan vi se her, at den har fået lavet et flot sølvspejl, og det er aldehyd, som er blevet oxideret til carboxylsyre, men som er blevet den korresponderende base, glosonat. Glukose er blevet til glysonsyrekort, som er så blevet til glosonat på grund af det basiske miljø. Og det stemmer egentlig fint over med teorien, hvor vi regner med, at den ville kunne positiv test ud fra det strukturformel. Og hvis vi kigger på noget oxidation, har vi givet carbon oxidationstallet 1 på venstre side og plus 3 på højre side, og sølv har fået 1 på venstre side og 0 på højre side, da det er i fast form. Det betyder, at sølv har reduceret sig, og carbon har oxideret sig, det har fået stigning, og det har fået et fald. Vi ganger det så med 2, så fald og stigning er det samme. Det betyder, at vi skal skrive 2 som koefficienter for sølv. Så har vi kigget på nogle ladninger. Der var plus 2 på venstre og minus 1 på højre, og da det er basisk miljø, så skriver vi 3 hydroxid på venstre side, og så har vi talt igennem hydrogener, og kan se, at der mangler 2 vand på højre side. Og der mangler nogle tilstandsformer, og jeg kan ikke rigtig få det til at virke, men det er vandig opløsning, og det er vand, og det er liquid form. Og den sidste test, det er glukose med fælingsvæske, og der har vi et øbenstofrør blandet fælingsvæske og noget glukose, og det har jo været i vandbadet igen, som gør, at ligevægten forskyder sig, så der er nok af den glukose på den plane struktur, til den kan reagere og lave en positiv test. Vi kan se, at den positive test ud fra det her det er noget brunligt, bundfald, lidt rødligt, og det er igen en oxidation, og hvis vi kigger på reaktionsskemaet her, kan vi se, at kobber glukose har været oxideret, da den kobberen stiger med 2, og carbon stiger med 2, hvor at kobberen er blevet reduceret, da dens oxidationstal falder med 2 fra 2 til falder med 1 fra 2 til 1. Og der kan vi så se, at vi har skulle gange igennem med 2 på kobber for at få samme fald og stigning. Det betyder, at vi har skulle skrive 2 foran her, og så har vi kigget på ladninger, og da det igen er i basisk opløsning, så må vi tilføje hydroxid, hvor vi vil. Så vi tilføjer det på venstre side for at få samme minus 1 ladning, og så har vi talt igennem hydrogener og kan se, at der skal være 3 vand på højre side. Og det her, det stemmer fint over med teori, og den danner selvfølgelig produktet glosonat. Så hvis vi går videre, så den næste, det er vanillin, og dens reaktion med 2,4 DMP. Det her, det er en positiv test, som man kan se hernede, har den fået lavet det her orange bundfald, og det var en kondenstationsreaktion, og jeg har markeret de forskellige ting, der reagerer. Det er de 2 hydrogener og oxygenet her, der har dannet vandproduktet, og så dobbeltbinding er så gået sammen med nitrogenet her, og har dannet den her binding herover. Og den har så lavet vanillin, vanildinitrofenylhydrazon, og det her, det stemmer fint over med teorien, da teorien siger, at DMP skal kunne reagere med et aldehyd, og det her, det er et aldehyd. Og vi gennemgår bare lige det her hurtigt. Det her, det er også en positiv test. Vi kan se, at der har været en farveændring. Den har lavet et form for bundfald herover, som er lidt sølvligt. Og det stemmer også fint over med teorien, da vanillin er et aldehyd, og tolvens reagerer med aldehyder. Men dog, når vi kigger på vanillin og fælings, så reagerer fælings med ikke aromatiske aldehyder. Og det her, det er et aromatisk aldehyd. Den har en benzenring, så den skal ikke reagere, og det gør den heldigvis ikke, så den stemmer fint over med teorien her. Og hvis vi kigger på nogle af observationerne, så ud fra testene og set hvilke konklusioner der er, så ved glukose, så har vi jo på en måde fået 2 forskellige resultater. Altså den ene test siger, at det er et ikke aromatisk aldehyd, hvilket er korrekt, og det er igennem tunnels og fælings. Den viser den åbne struktur.
Men da den også har den anden strukturformel, hvor den ikke er i et vandbad, altså den ikke får lavet nok, så fortæller den, at det ikke er en oxoforbindelse, og der snakker den om den lukkede cykliske form her. Og vanillin, ud fra det teste, har vi så kunnet konkludere, at det er et aromatisk aldehyd, og det passer egentlig meget fint, der er aldehydet, og den har benzinringen. Så det har været gode metoder til at vise de funktionelle grupper i det her stof. Dog er det ikke perfekt, hvis vi ved nogle af vores andre teste har vi kunnet finde problemer. For eksempel etanol, som kan, det ud fra teori, så skal etanol jo ikke reagere med tollens, men det gør det her, som man kan se, og det er simpelthen, det kan skyldes, at tollens oxiderer først etanol til etanal, da etanol er en primær alkohol, og det laver så aldehyd, og så kan så oxidere videre til carboxylsyre. Og så tænker man, etanol er jo ikke et aromatisk aldehyd, så hvorfor gør den det ikke med fælingsvæske? Og der er det simpelthen, ud fra hvad jeg tænker, så er det fordi fælingsvæske, altså kobber, ikke er lige så godt oxidationsmiddel, kobber-2-ioner ikke er lige så godt oxidationsmiddel, som som sølv 1-ionerne er i tollens prøve. Så var der selvfølgelig den der undtagelse med glukose, som jeg har gennemgået. Så har jeg kigget på nogle andre typer af reagenser, man kunne bruge til at påvise andre funktionelle stoffer i grupper. Og fenoler, de kan testes ved en opløsning af nitrat. Og ved en positiv test der vil der simpelthen blive dannet noget lilla eller blå-grøn farve, og det er en test, du har vist os. Desuden kan man også lave oxidationer med dikromat, og der vil vi en positiv test kunne se altså oxidationer af primære og sekundære alkoholer og selvfølgelig også af aldehyder og ketoner. Og der vil man kunne se ved en positiv test, at en grøn, at der vil farven, den vil gå fra orange til grøn. Desuden kan man også lave oxidation med kalium permanganat, hvor ved en positiv test der vil den nogle brunsten, den vil danne det her det brune bundfald. Og desuden har jeg også kigget lidt i bogen og set, at der er noget med noget substitutionstest for hydroxygrupper, hvor man gennem en halogenforbindelse kan lave en substitution, og der kan man så igennem noget lugt, da det er meget det er meget typisk for halogenforbindelser, at de har sådan lidt kraftig og mærkelig lugt. Så egentlig, vi har umiddelbart kunne have haft nogle fejlkilder i, at vi har ikke haft, de her vandbad har ikke været varme nok i et længere stykke tid. Vi kunne også have haft nogle af vores andre teste, vanillin og glukose, de 2 tester, der er gået bedst for os, og som vi mente var mest korrekte at analysere på. Men nogle af vores andre kunne godt have ligget i længere tid i de her vandbad. Men ellers er det jeg har at sige.